Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi vlogge, fordi vi skal til Citybergs koncert, og vi er sådan lige stået op. Og klokken er... Og klokken, den er faktisk 10.05. Ja, 10.05. Og vi tager afsted klokken 6, så vi er yes, det er rigtig fedt. Det er bare lort lige nu, så flyver du på mig. Så nu er vi så på vej ned til bussen, så vi kan komme derned, og klokken er 5:45, ikke? Nej, 10:00. Ja, 10:00, det er sådan, ja. Men ja, vi vender bare tilbage, når vi sidder i bussen. Hej, så nu er vi lige kommet på bussen. Vi skulle løbe lidt, så det er derfor, vi ikke lige nåede at filme. Så ja. Der er to mennesker derude lige nu. Ja, der er to, det er de to første, ikke? Og nu er vi sådan derhen om et minut. Det er sådan lige her nu. Hvad et cirkustelt? Ja, og der skal vi bare ned, så vi vender bare tilbage, når vi kommer ned i køen. Sådan, sjovt nok, ikke? Så ja, nu er vi herhen, og det er sådan lidt senere på dagen, og det er mega fedt. Der er nogle piger, der sidder og venter på Cityboys sammen med os, og det er mega fedt, vi sidder i midten, helt forrest. Og så kommer der senere, en, der hedder Alex. Ja, en af vores venner, og det er bare mega fedt. Så yes, vi vender bare tilbage lidt senere. Fuck dig, Kelly. Se, Ellie. Lige nu, der skal vi heller hente vores ven, så ja. Du kan ikke overkomme ham. Det gør det sgu. Hej. Det er til mig. Ja. Så det er sådan, ja. Hvor koncerten var mega god. Anton tror, at de spillede rigtig godt, men der var lige en, der ødelagde det, men det er lige meget. Så ja, vi skal faktisk bare til hjem. Og ja, nu er vi så inde i Superbrugsen. Og ja, og ja, vi skal have nudler og chips. Så ja. Og ja, nu er vi så hjemme, og vi skal så lige have noget aftensmad og bare hygge. Ej, hvad skal jeg på mit ansigt? Så det er bare mega fedt. Nej! Okay, det kan man ikke, ja. Jeg er sgu blevet helt rød i ansigtet. Ja, jeg er også blevet helt rød. Anymore, like we
Jeg synes, det er lidt ud, at jeg skal spille sådan her.